De første missionærer, som kom til Madagaskar i 1818, mødte den traditionelle religion med forfædredyrkelse. Den kristne tro vandt snart tilhængere. I 1828 var Ranavalu na dronning. Hun var imod den nye tro, som de fremmede havde bragt over havet. Missionærerne blev udvist af landet, og de kristne blev forfulgt. De kristnes bibler blev smidt på bålet og brændt. Kristne blev stenet. Umbiasaen, den madagaskiske medicinmand, blev brugt i forfølgelsen. Kristne blev tvunget til at drikke gift. Fra en klippe i hovedstaden Antananarivo, der i dag kaldes Martyrklippen, blev de kristne tvunget til at afsværge deres tro. Hvis ikke, mistede de livet ved at blive smidt ud over klippen. Men den kristne tro havde fået fodfæste. Menighederne var skabt, og de voksede. Norsk Missionsselskab kom til Madagaskar i 1866. Den madagaskiske lutherske kirke blev en realitet. Rabbi Nurulahi Benjamin er øverste leder for kirken, som i dag består af 16 stifter. Det nordligste stift er Antsiranana-synoden, som er et af de yngste stifter, i det den lutherske kirke først begyndte sit arbejde i nord i 1970'erne. Her startede stadig nye menigheder. Når menigheden er blevet stærk nok, bygger den en beskeden kirke. Men når den vokser og bliver stærkere, som her i Sirama, får man bygget en større og bedre kirke. I kirken i Antsiranana har man en stor og stærk menighed. I alle kirkerne er der ungdomskor. Koret her i Antsiranana har fået nye dragter, som skal indvies ved denne gudstjeneste. Oh,
En gang hvert andet år holdes der ungdomslejre for hele synoden. Her er de unge på besøg på bibelskolen i Sambava. Vi er ude ved Morfenu Kirke, og her holder Kvindeforeningen for den vestlige del af synoden årsmøde. Og nu her lørdag eftermiddag, der har de noget, de kalder sygekoncert. Kvinderne har gået i procession gennem byen ud til Morfenu Kirke, hvor gudstjenesten fejres. Yeah.
Jeg er en af mig, der vil sige, hvor man lever det, siger der. Amen. Ralavo Josef er synodens leder. Blandt kirkens vigtigste arbejdsgrene nævner han hyrdebevægelsen. Uden for Antiranana har hyrdebevægelsen en tobi, et sted, hvor man tager sig af syge mennesker, som kan bo i tobien og få pleje. Mamani Nana er leder af tobien. Hvert år bliver nye hyrder indviet til tjenesten. I kirkerne holder hyrdebevægelsen møder om aftenen en gang om ugen. Her er der undervisning, dæmonuddrivelse og forbøn. En vigtig del af kirken er også søndagsskolearbejdet. Her er synodens søndagsskolekonsulent, Madame Janine. Danmission har haft missionærer i Madagaskar siden 1978. Her i Antsiranana bor missionærerne Lone Ahlers og Kjell Jensen. De leder kirkens landbrugsprojekt. Projektet startede på bar mark, hvor Kjell har været bygmester. Husene til de tre elevfamilier skulle bygges. Også stald, toiletbygning og regnvandsopsamling skulle planlægges og bygges. Et kæmpe hul blev gravet til regnvandsbassin. Lone underviser konerne i husholdning. Sund kost er grundlaget for et godt helbred. Hun forsøger gennem undervisningen at få konerne til at supplere kosten med sunde produkter. Det får indflydelse på, hvad der dyrkes i marken. Der er bygget energibesparende komfur med ovn i køkkenet. Og konerne er stolte over at kunne bage lækre boller. En kurv er konstrueret efter høkasseprincippet. Her kan risen koge færdig.
3 elevfamilier får undervisning i et år. Når de kommer tilbage til deres landsby, skal de være forgangsfolk for landmændene i landsbyen. I området er der stadig mange, som holder fast ved den traditionelle religion. Derfor prioriterer synodens ledelse evangelisering højt. Stadig mange går til en umbiasa, den madagaskiske medicinmand, for at købe beskyttelse mod uheld og sygdom. Disse børn bærer amuletter, som er købt hos en umbiasa. Rita og Sven-Erik Simonsen har arbejdet i evangelisering. Her er de på vej til en landsby, hvor de har aftalt med præsten at holde et evangeliserende møde. Vejen er god, men pludselig kan der komme overraskelser. Ja, I må undskylde den forringede billedkvalitet. Broen har mistet forbindelsen. Landsbyen ligger inde mellem bjergene. Her er meget frodigt. Blandt andet har man en stor vaniljeproduktion. Her ligger den lutherske kirke, hvor der skal holdes aftenmøde. Der aftales nærmere om programmet med præsten i katekistens hus. Man begynder næsten aldrig til tiden, men i ventetiden nyder man at kunne synge sammen. Emnet er meget aktuelt. Det er Elias' kamp med Baalspræsterne på Karmelsbjerget. Evangeliseringen er først og fremmest baseret på evangelisterne. De bliver uddannet her på Synodens Bibelskole ved Sambava. Eleverne får undervisning i 2 år på skole. Eleverne får undervisning i teologiske fag. Men også i almindelige skolefag, som her geografi. Der bliver også undervist i sundhedslære. Elevkonerne får undervisning i søndagsskolearbejde, sundhedslære og håndarbejde.
Alle er stolte, når det nye tøj præsenteres. Uddannelsen afsluttes med eksamen i alle fag. Efter bibelskolen bliver nogle af eleverne optaget på en præsteskole, men de fleste af eleverne fra bibelskolen får arbejde som evangelister i synoden. I synoden ønskede man, at der blev givet undervisning til kirkearbejdere og menighedsledere. Svend Erik Simonsen blev leder af denne kursusvirksomhed. Der blev lagt vægt på ledelsesformer, samarbejde, tillid, information og planlægning. En del af undervisningen skete gennem situationsspil. Også prædikenforberedelse hørte til kursusindholdet. Og emnet at leve sit kristenliv i en hverdag fyldt med forfædretroens traditioner. Rita har arbejdet som stiftkasserer. Derfor var det naturligt, at hun også tog del i undervisningen på kurserne. Her havde hun ansvaret for undervisning i regnskabsføring og omkring det at have ansvar for kirkens økonomi. I forbindelse med kurserne blev der også holdt gudstjeneste. Også han valgte Jesus Kristus.